år siden er aftens næste gæst fik et dobbelt gennembrud. Drengene fra Angora blev det største i dansk comedy, og Nephew kunne pludselig kandidere til titlen som et af landets største rockbands fra Vesterhavet til Roskilde Festival. Her kommer Simon Kvam. Simon! Du har sagt noget til jer, som jeg bliver nødt til at læse op. Du siger, jeg gik jo lige pludselig langt op i 30'erne og tænkte ikke rigtigt, at livet var i gang. Mm. At jeg stadig var ved at lette. Og pludselig går det op for mig, at det jo er i fuld gang. Og det næste, der skal ske, er, at jeg skal ned igen. Ja. Jeg mener, at jeg tog lang tid om at blive voksen. Som jeg tror, mange i min generation tager lang tid om at indse, at de er blevet. Fordi hvis man har den der, hvis man, som jeg prøver at udtrykke det med, bruge det her flyverbillede, at man er en flyver, der skal i luften, så tror jeg selv, jeg havde sådan en opfattelse af langt om i mine 30'er, at jeg var lige ved at lette. Altså, at jeg var stadigvæk på startbanen, og jeg skulle sådan i gang med livet lige om lidt. Nu kommer det snart, det der liv. Og så her, for ikke mere end et par år siden, eller sådan noget, så var det gik op for mig, at det kan jeg jo ikke sige længere. Jeg er jo ikke ved at lette. Jeg er i luften. Jeg flyver. Og jeg er i gang med livet. Ja. Det er ikke noget, der kommer lige om lidt. Jeg er i gang med det. Jeg er ikke ung længere. Og jeg er voksen. Den sidste sætning, du siger, det er fuld gang, og det næste, der skal ske, er, at jeg skal ned igen. Ja, altså ja. Jeg kan jo ligesom, nu kan jeg jo ligesom øjne den anden ende på en eller anden måde, lige meget hvornår den så kommer, så er jeg jo kommet i en alder, hvor jeg lige meget, hvordan man vender og drejer det, nok må sige sig at være på midten, cirka. Og en dag skal jeg jo så ned igen, ikke? Så det er ikke fordi, jeg sådan forbereder det nu, landingen. Nej. Men jeg forholder mig til, at det kommer på et tidspunkt. Mere end at hvordan jeg kommer op i luften, fordi der må jeg jo så sige sig være. Hvornår kom den tanke første gang? Dengang jeg begyndte at skimte de store 4-0. Ja. Tror jeg. Du er fyldt 40 det forgangene år. Mm-hmm. Ja. Og det, var det der ligesom udløste, hvor du tænkte, der er... Det tror jeg. Jeg tror, det er sådan et tal, der udløser meget for mange. Ja. som sagt, tror jeg, rigtig mange i min generation ligesom... har det lidt mærkeligt med det der voksenbegreb. Og føler sig egentlig ikke voksen. Altså føler sig ung. Ja. Og vil gerne være ung. Det er jo den fineste valuta, der er. Det er ungdom. Men nu så vi lige før de der klip, der ligger været 10 år tilbage, godt og vel, ikke? Det er store, helt store gennembrud og alt det der. Dengang blev du jo gennemlyst. Ikke? Du blev gennemlyst i offentligheden. Du havde alle mulige chancer for at sige, nu skal jeg herhen, nu skal jeg herover. Mm. Og der var ligesom en hel række anledninger til det, og du kunne sige, nu har du en hel masse veje, der lå åbne dengang. Hvis man nu havde sagt det der til dig dengang, hvis man havde sagt til dig, nu skal du høre, kammerat, du er ikke udødelig. Hvad havde du så sagt? Fordi det er jo ikke en svær tanke. Vi ved det jo alle sammen, også når vi er 20, også når vi er 30. Jamen, jeg ved ikke, om vi ved det. Altså, jeg tror ikke, jeg havde forstået det, hvis du havde sagt det til mig på det tidspunkt. Nej. Altså, jeg havde sagt, ja, det er rigtig nok. Men jeg tror ikke, jeg havde sådan forstået i min krop, mærket, at jeg er udødelig. Mm-hmm. Og at der kommer... dødelig, mener du? Jeg er dødelig. Ja, ellers var det. Jeg har ikke forstået det nu overhovedet. Ellers var det. Nej, altså, men altså, at der ligesom er, der sker, der kommer noget andet på et tidspunkt end det her opadgående. Men det, der er så vildt med det der citat fra dig, er jo også, at du ligesom siger, altså, at man står med den der fornemmelse af, at det kun lige er begyndt, og så pludselig skimter man. Men altså, der er ikke rigtig nogen mellemfase, der er ikke noget mellemstadie i... Jo, men det synes jeg jo så, okay. Det er, fordi det er jo, nu kommer det til at lyde som om, det er sådan en meget dyster erkendelse, fordi der er jo også noget ret fedt i at opdage... Ja, det er en pænt dyster erkendelse. Nej, fordi der er også noget meget fedt i at opdage, at man jo sådan set godt kan flyve, den her flyver. Fordi det er jo det, der er i ikke at forstå, at man er blevet voksen, synes jeg. Det er, at man ikke tror, man kan finde ud af det at være voksen. Men så når man, så, altså i mit tilfælde, så synes jeg, at der er der, det der optur at finde ud af, jamen den måde, jeg lever på, det er fint nok, altså. Det er et liv. Det kører fint. Havde du sådan et øjeblik, Søren Pimark, hvor du tænkte, jeg står selv, og havde du sådan et erkendelsespunkt, du besidder? Ja. Jeg er meget enig. Altså, men det er jo det, det er jo det, der er det fede ved ungdom. Det er, at jeg er udødelig, tænker man. Det tænker man jo. Og selvom du siger, at man rationelt godt ved, at det er man ikke, så siger man, ah, det er da roligt. Det bliver noget andet med mig. Der har de lavet det om.
Altså. Ja. Mm. Okay. Og lige pludselig siger man, nå, det har de så ikke. Okay, men det er, jeg kan ikke fuldstændig genkende til det. Men det er da sindssygt fedt sådan at træde ind i den samme klub af voksne mænd, som Søren Pilmark. Ja. Det er klub. Det er super sejt. Ja. Det er enormt stolt over. Du er. Det er det. Men du er jo også, det er jo også kun et spørgsmål om tid, Simon, før du er en af Ørkenens Sønner, ikke? Det kunne man faktisk meget snit. Du har set et klip før. Der er lige så mange farver. Men det der, prøv lige at sige, det der, du siger med, ungdommen er sådan en eftertragtet valuta. Hvad er det med det? Jamen, jeg mener, at jeg tror, de der 68'ere, som har gjort så meget godt for os, ja. De har jo ligesom nedbrudt alle autoriteterne på et tidspunkt, der var brug for det, tror jeg. Altså, gjort op med autoriteterne, og hvad hedder det, man må ikke være nationalist, og det er latterligt at være royalist, og ja. det er naivt at være religiøs og sådan noget der. Og det var der nok brug for på det tidspunkt, men de har jo så også ligesom sat den her selvrealiseringstænk i gang, ja. Som er, at vi skal alle sammen udfolde vores eget potentiale, og vi skal skille os ud, og vi skal sådan ligesom sørge for at finde vores egen sandhed. Ja. Og det er jo sådan en ungdomsting. Det hedder også ungdomsoprøret, ikke? Jo. Det er sådan en ungdomsting at prøve at finde sig selv. Men det er ligesom om, det bare er spredt ud over hele livet for os alle sammen. Altså børn, de vil også gerne være unge. Alle vil gerne være 23. Ja. Så børn vil gerne være det. Og folk vil du gerne være 23? De vil også gerne være 23 stadigvæk. Uha, jamen altså, jeg er jo lidt det modsatte. Jeg er jo 32. Ja. Altså sådan, hvis man lige... Ja, på en god dag er man 23, ikke? Jo. Hvad mener du på en god dag? Jamen, altså, det ved jeg ikke. Det er bare et udtryk for. Er det her noget, du tænker over? Nu er du ikke i nærheden af at være så gammel som de tilstedeværende. Jeg tror, jeg tænker over, det er, at nu bliver jeg blevet 32, så tænker jeg, nu er jeg voksen. Og jeg fandt ud af det, fordi jeg begyndte at sige for 15 år siden. Ja. Altså, da jeg var 30, sagde jeg, da jeg var 15. Og da jeg var 25, sagde jeg også, det er i hvert fald 5 år siden. Og sådan. Og det er først nu, da jeg blev 32, jeg tænkte, 17. Altså 15 år siden, så var jeg 17, og der er man sådan rimelig voksen, synes man selv, ikke? Så derfor siger man 15 år siden, så jeg føler mig, nu er jeg blevet voksen, ikke? 32. Så siger man for 15 år siden. Vinder man noget? Altså er der noget, hvor man tænker, når man det her, det er virkelig en styrke, eller det er en erfaring, eller er det bare noget, man fortæller sig selv, fordi det er så trist at blive ældre? Nej, jeg synes egentlig ikke, det er trist at blive ældre. Jeg synes, det er en befrielse at blive klogere. At jeg tænker, gud, tænk, hvis man kunne være lige så rolig og klog, da man var 25. Så vil det jo være skønt. Altså, jeg synes egentlig ikke, det er alderen. Jeg faktisk tænker, puha, godt, jeg ikke er 20'erne længere, tænker jeg. Det er som om, at nu er livet smukt. Altså, det synes jeg faktisk. Du siger, Simon, at det er omkring, hvordan folk lever, du siger, at vi er blevet nogle kampmaskiner, nogle små kampmaskiner, der ligesom kæmper for at få hold på tilværelsen, tror jeg. Hvad mener du med det? Altså, jeg mener, at... Nu har jeg jo læst den kloge Svend Brinkmanns bog. Ja. Det synes jeg er meget, meget interessant, og det er der sikkert også andre, der har. Så nogle af de ting, jeg snakker om her, er jo hans pointer, som jeg så bare erklærer mig ind i. Det er ikke mig, der opfundet de tanker. Men jeg synes, der er noget rigtigt i, at konkurrencestaten og den måde at tænke på, som man jo gør og opdrages i konkurrencestaten, ja. Nemlig, jeg skal sørge for at folde mig selv ud her, ja. Den er lidt implicit, ligger der lidt i den, at jeg er lidt imod de andre. Jeg skal gerne komme før dem i mit projekt. Og det kan jo godt give sådan en fornemmelse af, at man ligesom er i kamp med sine medmennesker, i stedet for at være i sådan samme båd som dem, så er man lidt imod dem i forhold til at komme frem. Men hvis man ser på de ting, du har gjort, hvis man ser på Nephew, hvis man ser på drengene fra Angora, så har du bygget det ene lille imperium efter det andet. Ikke? Du har sagt, det her det gør vi realiserer på den her måde, vi gør det, som vi gerne vil. Mm. Det går godt. Hey, det her det bygger vi, det realiserer vi på den måde. Det går godt. Nu skal vi sådan. Det her, det går godt. Ja, altså, og ved du hvad, jeg vil gerne komme med en lille nyhed til dig i dag. Jeg er så meget fanget i selve det spil mellem at være en, der er et individ, der gerne vil folde mig ud, og så være en, der godt kan lide at være i fællesskaber, at jeg faktisk tænker nu her i det nye år at prøve at komme lidt ud og spille i mit eget navn. Okay. Med nogle nye sange, jeg har skrevet solo. Aha. Så meget er jeg i gang med at finde min egen sandhed og folde mig selv ud og realisere mig selv. Hvornår har du truffet den beslutning? Lige nu? Nej, det har jeg gået og skrevet på. Jeg har gået og skrevet på nogle sange i egentlig ret lang tid. Ja. Fordi nok ligesom Søren snakkede om, jeg kunne godt tænke mig, nu når jeg også er sådan ligesom, føler, jeg er klar til det, så kunne jeg også godt tænke mig at bestemme det hele. Ja. I én sammenhæng.
Fordi jeg kan jo godt lide også at være i nogle klubber og nogle fællesskaber. Og det er ikke, fordi det skal træde i stedet for det. Altså, hvis jeg må bruge et andet transportbillede, så det, jeg prøver at gøre her, det er ligesom at sejle ud i min lille jolle, enmandsjolle, og så stadigvæk have min supertanker nephew og min katamaran, de eneste to kørende som fartøjer. Jeg kan også hvordan kommer Simon Kvam til at lyde solo? Sejl lige en gang vel. Jeg skal lige komme over, hvor optur jeg har over den der båd-metafor. Ja, det var også virkelig godt. Ved du hvad, det vil jeg egentlig gerne finde ud af derude på scenerne, for jeg kunne godt tænke mig at vende den lidt om, og så i stedet for at indspille en plade, og så tage ud og spille med den, så kunne jeg godt tænke mig at tage ud og spille lidt først. Og prøve at se, hvad er det egentlig for nogle sange? Hvordan fungerer det med et siddende publikum, som jeg tænker, det skal være? Hvordan fungerer det, at jeg snakker lidt mere med dem og sådan noget der, før jeg egentlig beslutter mig for, sådan her skal det lyde, sådan her skal det indfanges? Er du, selvom du er fyldt før, er du oprigtig nervøs for, hvordan det kommer til at gå? Ja, det er jeg. Det er jeg. Jamen, det er jeg faktisk, altså, fordi jeg synes... Men jeg kan også mærke, at jeg må gå derhen. Altså både for min egen skyld det, og for min bands skyld. Bliver det sværere at løbe de risici? Er du mere tilbøjelig til at undvige de risici, jo ældre du er blevet? Eller nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Jeg tror, jeg har ligesom Søren også nævner der, at jeg har en fornemmelse af, at jeg skal derover af. Ja. Og det ved jeg, det må jeg gøre. Og nu prøver jeg så at tage ud live og møfle mig lidt ind på det. Det er altså før du skal være medlem af Ørkenens Sønner, så skal du... Så skal jeg lige møfle lidt med noget enmands noget. Alright. Det er meget sådan noget mandeklubber, I medlemmer af, ikke? Søren Pilmark, Simon Kvam og Mette, der bliver hængende et kort sekund. Det bliver det sidste ord.